tror bare, du skal suge røgen. Du skal bare, når jeg giver dig en finger opad, så skal du bare slippe fingeren. Og så suge røgen. Og så skal du holde det så lang tid som overhovedet muligt. Okay? Indtil du kan mærke, at det begynder at sibre hele kroppen. Sug, skynd dig. Slip. Ja. Altså Mikkel, Sæt dig ned, det er okay. virker det? Jeg tror, det virker meget. Jeg synes, jeg bliver svært nu, mand. Sæt dig ned på numsen. Mikkel. Hvad siger du, Mikkel? Hvad siger du, Mikkel? Det er meget mærkeligt, det er som om, jeg bliver stiv. Det er jo mange gange. Er det kung fu? Der er sådan 10 og inde under et eller andet sted. Inden under dig. Johnny next offer. Ryg, mand. Vi skal ikke bare sidde og have griner over Mikkel, vel? Nej, kom nu Johnny, mand. Så venter mig i går. Han sidder også som om, han har drukket en ordentlig kaldt bajer, mand. Altså, bare væk til Johnny. Er det grineren? Hallucinerer man? Overhovedet ikke? Det er sådan meget saligt, det ved jeg. Det er som om, der er noget. Mikkel, lad mig stille over. Jamen, der er små børn derude, der ikke skal se dig. Altså, Mikkel åbner det. Oh my god. Altså, Mikkel, kører det? Du kan bare sætte dig ned i sofaen. Det er okay, Mikkel. Du kan godt sætte. Du kan bare sætte dig ned i sofaen, hvis der er. Du kan godt sidde oven på jakkerne, det er okay. Jeg vil godt lige have lov at fjerne min telefon. Tænder du ikke den her lyse? Hvorfor skal jeg tænde den? Fordi lighteren, den skal langt ned. Ja, det er ikke normalt. Man kan ikke stå normalt på benet, Johnny. Det skal bare... Nu står jeg ikke, det går rundt, mand. Det er sindssygt. Godt gjort, Johnny. Mikkel, jeg synes, du står og svejer lidt frem. Jamen, han står sådan her med benene. Fjern den. Ja, bare puste ud, Johnny. Jeg bliver sjov om lidt. Jeg tror, han bliver rigtig morsom. Dans. Kan du stoppe med, Johnny? Så jeg går på toilettet. Skal vi lige have den alle sammen her, ikke? Den
Er du okay? Er du okay, Johnny? Du har det godt, Johnny. Rolig nu. Nej. Hvad har jeg? Du har ikke lavet noget. Nej. Du er her bare. Ja. Vi gør det sammen med os andre. I godt selskab med gode mennesker. Ja. Ikke? Er du tør? Mangler du? Bare slap af. Må der noget at drikke? Hvad mangler du, Johnny? Seriøst? Johnny, hvad mangler du? Ja, okay. Så er lige pludselig blev også nede og skrigende. Hvem blev også efter? Det skal jeg nok gøre. Hvad så, Johnny? Hvad leder du efter? Jeg tror bare, det er helt kompliceret. Johnny, sæt dig ned på numsen. Sæt dig ned på numsen, det er meget nemmere. Bare ned bagud. Jeg har en far, mand. Hvad laver du? Johnny, hvad laver du? Sia, kan du ikke lave den sidste der? Jeg tror bare, han er ret. Det er så, jeg tror ikke, man skal ryge sådan helt det der, så holder det. Jo, Johnny! Er klar til at stå det? Ej, prøv lige at stoppe. Hvad? Jeg skal bare, jeg suger kun lidt. Du suger indtil du ikke kan mere, så puster du ud, og så suger du igen. Ikke? Helt ben på, hvad det Er klar? Nej, vent med at ryge, tror jeg. Det skal ikke være 3, der render rundt, mand. Det er helt fucking mand. Mads, du skal bare blive siddende. Ja. Kom igen. Sindssygt. Jeg har fået det varmt også. Det går stærkt. Det er som om det hele kom rigtig meget tæt på lige pludselig. Oh my god. Det er ikke sikker på, at jeg kan lide. Hold nu op, du skal bare tage det. Du har det godt. Nej, det kan jeg ikke til. Bare tage. Rolig nu. Ej, bare få det til at holde op. Rolig nu, søs. Ej, få det til at holde op. Det bliver bedre om lidt. Det lover jeg dig. Ej, stop. Peter. Stop med det.